i en vogn som denne her Cadillac, kan man forprogrammere indstillingen til sædet. Der er knapper her, man kan trykke knap nummer 2. Sker der noget. Og så bevæger sædet sig frem efter. Det er meget handigt. Hvis man er meget lille. Ups, ja, det er nu ikke meget godt. Nu kan man nemt få klemt sin knæ. Jeg prøver en anden indstilling. Knap nummer 1. Nu her. Nu er bare nogle meget små mennesker, der har kørt i den her vogn. Så kan man også selv med alle mulige knapper regulere sædet frem og tilbage. Der er liggebeslag, som kan ligge ned. Det er dejligt, hvis man vil tage sig en skraber, når man er ude at køre på de lange stræk her. Så kan man ligge sådan her og køre. Måske en anelse vanskeligt, vil jeg sige, men så kan man rykke rettet lidt sådan her. Så kan man køre på den her led. Og det er så det.